Jeg tror, at de skal være mere synlige omkring de, både de tiltag og, og eventuelt de mangler, de har. Altså nu har jeg faktisk stor tillid. Både som borger, men også fordi jeg er jo fagperson og ved, hvad der bliver gjort. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man som lovgiver og som folketing har stor fokus på det her med tillid. Det er jo ikke noget, der skal komme fra leverandørerne, eller fra udviklerne, eller fra administrationen. Det er i virkeligheden noget, der skal komme fra den demokratiske legitimitet, der er til vores folkevalgte.